Den 2. januar 2024 fik jeg et uønsket hjertebarn, Verdi. Aggressiv meningitis tog min elskede søn, Victor, og han blev erklæret hjernedød. Den dag mistede jeg ikke kun ham, men en del af min sjæl. Victor var et menneske, der følte dybt for andre. På trods af, at han havde det svært i livet, så var hans største ønske at hjælpe andre mennesker. Og i døden hjalp han på den ultimative måde. Han blev organdonor og gav andre livet tilbage. Midt i sorgen og tabet stod vi alene. Vi oplevede, at der ikke var nogen hjælp som pårørende til en organdonor. Ingen hjælp, ingen dedikeret kontaktperson og ingen systematisk opfølgning. Derfor skabte jeg foreningen Verdi. Som den første af sin slags. Et initiativ født af sorg, men drevet af håb og kærlighed. Verdi skal sikre, at ingen andre pårørende står alene. Victor gav livet tilbage, selv i døden. Nu er det vores tur til også at give noget tilbage. Verdi er ikke kun en forening. Det er et løfte. Et løfte om, vi står sammen for Victor, for alle donorer, for alle pårørende, for os alle.